Det var den første problemstilling. Den anden problemstilling, den har jo at gøre med adgangen til kvalificeret arbejdskraft. Som I har hørt sikkert, så sender vi jo masser af mennesker ud på arbejdsmarkedet de kommende år. Meget stor vækst i antallet af folk, som bliver aktive på arbejdsmarkedet, takket være mange af de her reformer, vi har gennemført. Og noget af det, der sådan er klart, når man kigger på de her fremskrivninger, de her tendenser, det er, at fremtidens arbejdspladser, de kommer til at kræve uddannelser. Og jobannoncer som den her, som man så i 2008, hvor der er en vognmand, der søger chauffører, kørekort ej nødvendigt, det bliver undtagelsen. Det bliver ikke noget, vi kommer til at se fremadrettet. Fremtidens arbejdspladser, de kommer til i høj grad at kræve uddannelse. Nu var det her så også i 2008, det var da økonomien var mega overophedet, og hvor det var svært at skaffe personale, så måske det også var derfor, at kørekort ikke var nødvendigt. Bare for lige at give et perspektiv over, hvor stor stigning vi kan se frem til i arbejdsstyrken, så kan I se arbejdsstyrken afbildet her. Og det man kan se, det er, at frem mod 2025, jamen, der forventes vi at øge arbejdsstyrken med små 200.000 personer de kommende år. Og det er ret massivt løft i arbejdsstyrken. Altså for at finde noget, der kan matche det, så er det sådan set 70'erne og 80'erne, vi skal sammenligne med. Under Nyrup var der slet ikke den samme kraftige vækst i arbejdsstyrken, som vi kommer til at se de kommende år. Men det, der er problemet, det er, at vi har altså ikke sikret os, at alle de her mennesker, vi sender ud på arbejdsmarkedet, også har de kompetencer, som virksomhederne efterspørger. Vi har prøvet at lave sådan nogle fremskrivninger på, hvordan de her ubalancer de kunne se ud. Og noget af det, der i hvert fald ser ud til at blive problemet, det er antallet af faglærte. Vi kommer i hvert fald til at mangle faglærte på det danske arbejdsmarked. Vores fremskrivninger siger måske noget, der minder om en 70.000. Det er selvfølgelig behæftet med usikkerhed, men det vidner om, at faglærte hænder, det kan godt blive en mangelvare de kommende år. Der er også lidt problemer i forhold til personer med kort og mellemlange videregående uddannelser, at der kommer vi også til at stå og mangle medarbejdere. På den anden side, jamen, så ser det altså ud til, at vi står med for mange ufaglærte, ca. 70.000, som arbejdsgiverne faktisk ikke rigtig har brug for eller kan bruge. De vil i hvert fald hellere have nogen, der har en uddannelse. Og der er altså også en del af unge, som ikke kommer videre efter at have taget en gymnasial uddannelse. Som ikke bruger den her gymnasial uddannelse til noget. Så det vidner jo om, at der er nogle underliggende ubalancer, hvor der er et mismatch mellem de kompetencer, virksomhederne har behov for, og de kompetencer, som man kan finde i arbejdsstyrken. Og det er jo et problem, fordi så får vi jo ikke det fulde velstandsudbytte af den stigning i arbejdsstyrken, der er udsigt til. Mangel på uddannet arbejdskraft kan jo betyde, at virksomheder må sige nej til ordre. Det betyder også, adgangen til kvalificeret arbejdskraft betyder også noget for vores produktivitetsudvikling, vores evne til at tage ny teknologi til sig, vores evne til at tænke nyt, jamen der spiller uddannelsesniveauet en vis rolle. Så det er også noget, der kan svække vores produktivitetsudvikling, og det er noget, der kan svække vores konkurrenceevne, hvis vi bare lader de her ubalancer udfolde sig. Det kan også betyde noget for uligheden. Dem, der er mangel på, dem med en uddannelse, de vil kunne presse deres lønninger op. Dem, der er overskud af, de ufaglærte, jamen de vil ende med at skulle finde sig i, at de får lavere lønstigninger, end de ellers ville have fået. Fordi det vil være svært for dem at få indpas på arbejdsmarkedet, finde plads til dem på arbejdsmarkedet. Så det vil give større ulighed i samfundet også.